Frederick Johansson from Czechmat, Håkan Johansson from Binance, please come to the waiting area. Matsu, Eliza from Czechmat, and Isaac. Godt, Alice. Og ud igen. Det her det er ikke godt for os. Ud igen. Sådan. Få dig en arm. Så snap hende ned nu. Ja, mere. Igen. Igen. Ja. Og vi tripper bagover. Træk, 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 træk. Ja. Og så pas på guillotine med det samme. Så presser du med din venstre albu ud. Sådan. Du har pointene. Ja, bliv ved med at gå den fod op. Helt længere tættere på mossen. Sådan. Mere. Og så kører vi armen igen. Ja, løft den albu der, så hun ikke ruller væk fra dig. Lige løft hende ned på ryggen igen. Rigtig fint, Alice. Du har pointene. Super Harry, -97.50. Alexander Judy. Og vi bliver ved med at køre på den albu der. Sådan, så skal du lige læse din hånd om på den anden side. Alice, ja der. Sådan, stille og roligt nu. Stræk armen. Keep the grip, fight you, you are the squad line. Der. Too much, take this value, you are the squad line. Ruben, Neil, Melle, adult, Daniel Moscow says, hey, Jon Rotqvist, Czechmat, Kirsten, come to the way.